det er lavet. Det kan man ikke. Laver sin skat. Ej, nogen kuglepinde. Jo. Jeg. Hey, jeg skriver AEG. Jeg er sammen med Anne. Du flytter. Wow. Og ja. Hej. Anna skal endnu tegne sig op på næsen. Kommer hun tilbage? Stop. Nå. Jeg er sammen. Men det er ondt. Det gør ondt. Som en... Vi får lige en lektion i at skrive. Nu skal skrive du. Skriv bare det. Du. Og nu skal skrive skat. Og det gør man kun til det, man holder af. Og et spørgsmålstegn skal jeg også lade med. Jeg er sammen med Anna. Du skat. Til Simon. Hey, en sms fra Rico. Hej. Og så for at være flink, så jeg skrive skat, skal bare skrive en glad smiley. Til Rico. You're so ugly when you cry. Please. Hvor meget kan man zoome ind? Please. Her sejt. Sms til mig. Vi pauser. Goddag. Er det det? Nok. Nej, det her, det er Benny Haletus. Nej, er Benny Brutus. Nå ja, Benny Jeg Brutus. bliver kaldt Haletus. Jeg kan jo ikke filme sådan her, mand. Det er Benny Brutus Haletus. Nej, hvor kan man Haletus? Jeg går i skole på Missebro. Og min Har et lærer... meget stort alkoholforbrug. Min lærer har en meget stort alkoholforbrug, ja. Og jeg går i seng med min lærer. Min lærer er ingenting. Min karakter er dem. Lavere. Ja, det kan faktisk... Ja, det kan faktisk ikke blive lavere. Hvad for en? Min karakter. Okay. Fortæl lidt om dig selv, Brutus. Benny Brutus. Ja. Alkoholmisbrug. Alkoholmisbrug. Og jeg har arvet efter mine forældre. Det var nok trist, hva'? Ja, sådan er det bare. Men det var også meget sjovt. Ja. Jeg ryger hash som en skorsten. En skorsten? Det var nok. Nej, okay. Hvad? Nej. Okay. Skorsten, ja. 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 Er du glad i dag? Hvorfor ikke? Jeg er ked af det. Hvorfor? Du kan bare have det. dig. Det var ikke mig, der kaldte dig. Det var Anna. Nej. Det var Anna. Nej. Det var Anna.
jeg slå min egen næse. Prøv at gøre det igen. Er jeg god? Det her, tror jeg, det er et skjult talent, du har. Gør det igen. Jeg har skjult talent. Ja, prøv at gøre det igen. Nej. Men i hvert fald. Er du bøsse? Er du bøs? Nej, Bøs? jeg er biseksuel. Er du bøs? Nej, Nå, hvad så? biseksuel. Nå. Damer, de er sjovest, men jeg kan bedst lide mænd. Det er med den største pik. Ja. Ja. Jeg elsker at få en røv. Yes. Det kan jeg også godt lide. Det er så dejligt. Ja. For en livrøv. Ja. Ja. For en multiorgasme. Ja. Det er dejligt, fordi jeg æder. Ej. Valdemar. Og Valdemar. Ja, men vi laver trekant. Os 3 mænd. Drenge. William. Og William. Han er så dejlig. Ja. Hvorfor er det stort smil?